tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter patter. I want your liver on a platter. Use your finger to stir my... Hej alle sammen. Det er super lang tid siden, at jeg har postet noget sidst. Og hvad vil være bedre end at starte på det, som min kanal er allermest kendt for. Nemlig en sketch. Så her kommer ældste versus mellemste versus yngste. Jeg håber, I vil nyde den, så det er godt tilbage. Og så er der kun én ting tilbage at sige. Lad os bare komme i gang. Aftensmad. Hi, I am the oldest. Jeg er skrubsulten. Så er det godt, jeg snart er færdig med at lave mad. Lækkert. Hvad skal vi have? Du skal have salat. Seriøst. Du er jo den ældste, og du skal tage vare på dine søskende. Så spis op. Det burde ikke være lovligt at servere. Hi, we are the middle. Mor, jeg er vildt sulten. Hvem er du? Jeg er din datter. Nå, ja. Her. Der er jo ikke noget mad på. Nej, det ved jeg godt. Så skal jeg spise tallerkenen, eller hvad? Nej, den skal jeg jo ligesom bruge. Jeg hader mit liv. Hi, I am the youngest. Mor, jeg er sulten. Selvfølgelig, skat. Værsgo. Der mangler en chokoladebar. Undskyld, skat. Min fejl. Her. Godt, og lad det gå lidt chip med desserten. Selvfølgelig, min engel. Jeg går i gang med det samme. Karakter. Hi, I am the oldest. Karakterblad. Nu. Hmm. 12, 10. Det er altså stadig en god karakter. Nej, det er et 10-tal, ikke et 12-tal. Du er en skuffelse. Du har stuerrest. Hi, we are the middle. Og du er... Jeg er dit mellemste barn. Nå ja, karakterblad. 10. Jeg synes altså, det er godt. Godt. Du synes, det er godt. Der er ikke et eneste 12-tal. Og på dit værelse. Hi, I am the youngest. Hej, skat. Må jeg se dit karakterblad? Nul. Men et 02. Du dumpede ikke alle dine klasser i år. Jeg er så stolt af dig, min skat. Jeg er ligesom den klogeste i denne familie. Du har ret, skat. Vi tager ud og fejrer det med is. Den her skal op på køleskabet. OMG, mor, du er bare så pinlig. Men hvis vi skal have is, så skal jeg mindst have 20 kugler plus softice, flødebold og krømmel. Sygdom. Hi, I am the oldest. Mor, jeg er syg. Hvad er dine symptomer? Altså, jeg har ondt i halsen, jeg har ondt i hovedet, ondt i maven, jeg har kvalme, jeg nyser og hoster, og jeg besvimede lige før. Har du kastet op? Nej. Nå, men så tager du i skole. Helt seriøst. Hold op med at være besvimet. Du kommer for sent i skole. Hi, we are the middle. Mor, jeg er syg. Mor? Skat, kan du høre noget? Nej, skat, du hører synet. Nej, pyt. Jeg bliver bare hjemme. Hi, I am the youngest. Mor, Ja, min engel. jeg er syg. Nej, hvad er dine symptomer? Jeg er skoletræt. Men det kan jeg da godt se, så skal du selvfølgelig ikke i skole. Nej, Vi tager i Tivoli i stedet. Ja, det regner jeg ligesom også med.
Sikkert et drømmebarn, du er. Hold nu mund, mor. Fødselsdag. Hi, I am the oldest. Mor, når vi skal holde min fødselsdag, må jeg så bare invitere én ven med hjem fra skole. Tror du, jeg har penge til at forsørge endnu et barn? Ikke tale om. Mor, det er et barn mere. Kom nu. Hvis du skal give mig den attitude, så holder vi slet ikke noget. Okay, undskyld. Jeg inviterer ikke nogen. Godt så. Ellers så skulle jeg til at aflyse din kagedame. Men mor, jeg kan ikke lide kage. Det kan da for guds skyld ikke være mit problem. Det må du da selv finde ud af. Hi, we are the middle. Mor, må jeg invitere nogle veninder med hjem fra skole i dag? Nej, hvorfor skulle du måtte det? Fordi jeg har fødselsdag. Har du fødselsdag? I dag? Ja. Nå, men din far er på arbejde til i morgen tidlig. Og jeg er på kursus hele aftenen. Og din søster tager hjem til deres veninder. Du kan være alene hjemme, og så tror jeg, har vi nogle lysøjeskum. Dem kan du putte i franskbrødet fra i weekenden, og så kan du holde din egen lille fest. Woo! Hi, I am the youngest. Mor, til min fødselsdag har jeg inviteret hele skolen, så du skal altså lige lege det der poolområde og købe mad og snacks til over 100 mennesker. Det har jeg allerede gjort, min cutie pie. Hold op med at kalde mig det der, det er cringe. Men jeg elsker dig bare så højt. Ja, det er fint. Bare lige så du ved det, så skal du også købe alkohol. Jeg skal drikke mig hammerstiv. Jeg rammer over 2 cifre. Penge. Hi, I am the oldest. Mor, kan du ikke bare please give mig 25 kroner til kantinen? Nej, skaf dig dine egne penge. Men jeg har søgt om job, men jeg har ikke fået svar fra nogen endnu. Nej, men det kan vel ikke være min skyld, du er så elendig. Fint, så sulter jeg bare. Det har du også fortjent med den attitude, du synes, du skal køre over for mig. Hi, we are the middle. Mor, kan du please give mig nogle penge, så jeg kan få noget nyt tøj? Jeg tror, jeg er begyndt at høre spøgelser. Super, jeg er usynlig igen. Hi, I am the youngest. Mor! Ja, min skat. Jeg skal bruge penge. Hit med dem. Selvfølgelig, hvor meget? Overfør mig 3.000 kroner. Okay, det gør jeg med det samme. Godt, jeg skal bruge mere i næste uge. Selvfølgelig, min jordbærtærte. Så vil jeg gerne sige tusind tak for at I set med i den her video. Husk at like og subscribe. Så håber jeg, at vi ses i min næste video. Ha' det rigtig godt, til vi forhåbentlig ses igen. Hej!